Kære seere på TV-Link, mit navn er SIkandar Siddique. Jeg er folketingskandidat for Alternativet i Københavns Omegn. Jeg har lige været til et interview på TV-Link, og nu vil jeg gerne levere et budskab til alle TV-Links seere. Jeg vil starte med at sige, at vi i Danmark er en nation, der er homogen, og vi kan leve i fred og harmoni sammen. De etniske minoriteter har været til stede og boet i Danmark i snart 50 år. Min far og mor har været med til at opbygge Danmark og opbygge et samfund, det her samfund, vi er stolte af, sammen med etniske danskere. Vi har sammen været med til at skabe det Danmark, som vi er så stolte af. Det Danmark, hvor der er plads til alle. Det Danmark, hvor vi tager, hvor der er et sikkerhedsnet omkring dem, der har brug for hjælp. Det er Danmark, hvor velfærden er i top. Det er Danmark, hvor humanismen er i top. Desværre ser vi, at det sidste stykke tid er vores både humanisme og mangfoldigheden desværre under pres. Og her hentyder jeg selvfølgelig til de seneste dages begivenheder med Rasmus Paludan og hele den reaktion, der har været efterfølgende. Jeg vil gerne starte med at sige, at jeg tager på det kraftigste afstand fra al vold og optøjer. Intet og absolut intet kan gøre, at vold og optøjer accepteres eller legitimeres under ingen omstændigheder. Men når det så er sagt, så vil jeg også gerne på det kraftigste tage afstand fra de hadprovokationer, som Rasmus Paludan går og laver. I ytringsfrihedens navn. Jeg går stærkt ind for ytringsfriheden. Jeg mener, at ytringsfriheden er urokkelig. Men jeg mener også, at man skal ytre sig under ansvar. Og jeg mener også, at ytringsfriheden ikke skal bruges til at undertrykke eller genere og provokere en minoritetsgruppe. Jeg er sikker på, at da vores forfædre skrev ytringsfriheden ind i grundloven, så var det ikke tiltænkt, at man havde provokeret, eller man afbrændte Koranen, tilsvinte andre mennesker. Det er jeg ret sikker på, at ikke var formålet med ytringsfriheden. Tværtimod. Men hvad er mit budskab så? Mit budskab er, at jeg vil gerne have det Danmark tilbage, hvor der er plads til alle. Jeg vil gerne have det Danmark tilbage, hvor alle minoriteter og majoriteter, alle respekteres, og alle lever sammen i fred og harmoni. Og derfor vil jeg gerne give et klart budskab og sende en appel ud til alle forældre, at de skal holde deres børn hjemme, når Rasmus Paludan går på gaden for at provokere i ytringsfrihedens navn. Det er vigtigt, at man ikke møder op og deltager i det cirkus, som Rasmus Paludan har gang i. Og så vil jeg også sige, at det er på tide, at vi som samfund og myndigheder siger fra over for Rasmus Paludan. Ikke over for ytringsfriheden, men siger fra over for de hadprovokationer. Jeg har i forgårs og i går skrevet et indlæg, som man også kan læse i Politik i morgen, omkring Rasmus Paludan, hvor jeg mener, at den her fastlåste debat, den her knude, vi ser i debatten omkring, jamen er det ytringsfrihed, eller er det ikke ytringsfrihed? Jeg mener, at det er en unuanceret debat, vi har omkring hele den her farse, hele det her klovneri. Fordi i 2017, 1. oktober 2017, der har Rasmus Paludan holdt en tale på Nyhavn. Og i den tale siger han mange ting, men han siger blandt andet, de fremmede fjender ønsker at dræbe danskerne. Fortsætter, vi vil kæmpe side om side med politi og hjemmeværn, som udgør vores brødre, vores gader og stræder. Vil blive forvandlet til floder af blod, og de fremmede fjenders blod vil ende i kloakken, hvor de fremmede fjender hører hjemme. Citat slut. Et andet citat. De fremmede fjender er primitive mennesker, som faktisk er mennesker mest i biologisk forstand. De stoler kun på deres familiemedlemmer eller andre i deres stamme, og derfor kan de ikke kæmpe sammen uden for stammen og familien. De er ynkelige uslinge, hvis død på det tidspunkt vil være både nødvendig og lovlig.
Efter jeg har fundet frem til de her citater, som både Berlingske har bragt og andre medier har bragt, så vil jeg mene, at der er i straffelovens terrorbestemmelser og i straffelovens paragraf 136, at der rent faktisk er hjemmel i loven for, at Rasmus Paludan kan retsforfølges. For mig at se handler det her ikke om ytringsfrihed, om det er rigtigt eller forkert. Ytringsfriheden skal absolut være der. Jeg nyder godt af det. Vi i Danmark er kendt for ytringsfriheden, og den er urokkelig. Men Rasmus Paludans tilfælde har ikke noget med ytringsfrihed at gøre. Det har noget at gøre med terrorlovgivning, straffelovgivningens terrorbestemmelser og straffelovgivningens paragraf 136, som jeg lægger op til, at man fra myndighedernes side gør brug af, og det konkret, de her citater er et konkret bevis på, at Rasmus Paludan, han opildner til terror og organiseret drab. Det mener jeg ikke, at vi som samfund, som myndighed, kan se over, og jeg mener, at man skal gribe ind, så vi kan få løst den her hårdknude, den her problematik, der er, og så vi kan sørge for, at vi som samfund kan leve i fred og harmoni, for vi skal ikke have en ny krise. Vi skal ikke have et samfund, eller sende et dårligt signal ud af til omkring verden. Vi skal, som vi altid har gjort, stå sammen. Vi skal, som Danmark altid har haft ry for, være det bedste land i verden, og det bedste land for verden, og så skal vi være det land, der går allerforrest i verden med menneskerettighedernes flag forrest og allerhøjst. Og det kan vi kun sammen. Derfor vil jeg i den her tid appellere til at mane til besindighed og sørge for, at alle sammen ikke falder for den fælde, som de provokationer, som Rasmus Paludan udsætter os alle sammen for, og vi ikke falder i fælden. Og så vil jeg endnu en gang sige til vores unge mennesker rundt omkring, lad nu være med at blive provokeret af det, for uanset hvad grunden er, er vold og optøjer aldrig nogensinde okay. Så lad os alle sammen i den her svære tid stå sammen som et samfund, et folk, og sige fra over for alle hadeprædikanter, på den ene eller den anden side. Og lad os alle sammen stå sammen omkring menneskerettigheder og omkring mangfoldigheden. Mit navn SIkandar Siddique. Tak for i aften.